Jeg har gennem de sidste par måneder købt lidt forskellige inden for MyProtein. Her der starter vi ud i for eksempel deres Origin Graphic Tee og deres Tempo Seamless Leggings. Leggingsene har jeg i en extra small, og t-shirten har jeg i en small medium. Og som man kan se her, så er den ret oversized, den er ret lang. Nu har jeg skiftet overdel. Nu er deres Origin Graphic Crop Vest på, og den har jeg i en størrelse extra small. Nu har jeg deres Training Crop Vest på i en hvid, og den har et fint lille broderet logo her på brystet. Og den har jeg i en størrelse extra small også. Nu har vi skiftet outfit igen. Nu er det deres Oversized Move Club T-shirt, som jeg har i en small medium, og deres Tempo Seamless Shorts i en fin lysegrå farve. Og det er som sidste trøje. Den er meget oversized. Jeg har trøjen i en small medium og shortsene i en extra small. Vi kan se bagpå her med logoet. Nu er det her dejlige afslapningssæt på. Det er deres Lifestyle Heavyweight Cropped Hoodie og deres Lifestyle Heavyweight Sweatshorts. Og hoodien den har sådan en smart drawstring her, så man kan tighten den ind. Både hoodie og shorts har sådan et nærmest filt logo. Super behageligt. Og jeg har begge dele i en størrelse small. Nu har jeg det her lækre outfit på. Det er deres Tempo Flared Leggings og deres Tempo Crop Jacket. Begge har jeg i en extra small. Og de har en perfekt længde. Jeg er 1,65 høj, og de passer perfekt. Jeg træder ikke på dem, og de hænger ikke for højt. Og jakken har samtidig thumbholes. Super lækkert. De har sådan en elastik over på Italien leggingsene, så de sidder fast lige meget. Super lækkert. Og jakken har samtidig også en lynlås her, hvis man lige har det varmt. Nu har jeg deres Origin Graphic Hoodie på i en small medium. Den er super dejlig, oversized også, som man kan se. Det sidste item, jeg vil vise, det er deres Tempo Ultra Soft Shell Jacket, som jeg har i en small. Den er perfekt her til efteråret. Den har thumbholes, super lækkert. Den har en lomme her på ærmet med deres logo, som der er reflekterende. En brystlomme og lommer her i siden med lynlås, og så har den også en lækker hætte til når det regner. Det var det, jeg havde at vise. Tak fordi I så med.